Hej, og velkommen Hej. til The Gaming Class. Det her, det er en lille velkomst til, hvad der kommer til at ske på den her nye kanal. Med mig. Det er mig, som I skal kende som Slashe, og vi er to i den her gruppe, eller Det er mig. YouTube-kanal, og en, der hedder Sagno, som I skal kende som Sagno. Ja. Eller, jeg hedder Magnus. Så. Ej, nu, så siger du det allerede i første episode. Nej, første episode, ja. Men det her, der kommer Battlefield 4, som I kan se her. Der kommer Cube World, kommer en masse Spore, kommer Minecraft, der kommer Teddit, der kommer FTB, der kommer Call of Duty, der Tutorials sikkert også. ja, og vlogs, tror jeg. Måske. Ja, det gør det i hvert fald også. Måske. Jeg kommer til at lave noget. Og Castle Crashers. Ja, Castle Crashers. Og jeg prøver lige at finde min spilmappe. Og Counter-Strike Source med mig, kun mig. Han har og Ermage måske. Og jeg siger lige, de spil, dem der kun kommer ud med mig, som han ikke har, der kommer Battlefield 4. Sådan, dem jeg laver alene, fordi han ikke har. Battlefield 4, Call of Duty, Call of Duty Ghost. Det kunne jeg godt tænke mig. FTB Unleashed. Counter-Strike Source. Det er i hvert fald lige dem, der kommer ud uden ham. Jeg kunne godt finde på, når man får mit grafikkort og sådan, så kunne jeg godt finde på at lægge Warframe. Og The Elder Scrolls, Skyrim, The Binding of Isaac, Terraria, Team Fortress 2, Skyrim, Spiral Knights, det gider vi nemlig ikke have, Garry's Mod, Far Cry 2, det er det der med det der du ikke gad have, Dota 2. Nej, men jeg vil gerne vide, hvad det er. Kan du huske det, vi spillede det der, med, hvor man ikke kunne hoppe det? Nej. Nå, okay. Og det hvor man både kunne bombe pistoler og sværd. Der skal ikke være så meget af den her, fordi det er bare sådan en lille kort. Ja. Så det er det, der kommer ud. Vi ses i de nye videoer, YouTube. Vel.